Tusind tak skal I have. Jeg er meget glad for at være blevet spurgt, om jeg vil komme. Og det ville jeg gerne, og det var fordi, man ville godt prøve at øge, man kan sige, tyngden i showet. Substansen måske også. Jeg blev bedt om at være lidt hurtigere, end jeg plejer at være, og det er jeg så nu. Ligestillingskampen mellem kønnene, den har altid ligget mig tungt på scene, fordi jeg synes, det er den rigtige vej at gå og få jævne forskellene ud. Altså, man kan jo ligefrem se det. Det er så i øjnefaldene, hvor forskellige mænd og kvinder er. Og for eksempel sidste internationale kvinders kampdag, den fejrer jeg sammen med 3 midaldrende kvinder, som jeg har kendt i mange år, og som har kastet sig ud i den kamp igennem rigtig, rigtig mange år, og har fået meget bittert drag om munden, fordi de gang på gang opdager, at der ikke rigtig er nogen fjender mere. Og det må jo være så ubehageligt, ligesom en frontsoldat, der kommer frem til en skyttegrav. Der er ikke nogen nede i den, der har ikke været det længe. Det er meget, meget frustrerende, og det synes jeg gik ud over mig den aften. Jeg blev ligesom gjort skyldig for alt, hvad mænd har gjort over hele verden, Indien og alle mulige steder. Og jeg sagde flere gange, det er urimeligt. Sådan noget har jeg aldrig gjort. Og hvor en af dem så siger, og det var faktisk den mest rabiate af dem, og hun er også typen, der vi fik æblekage. Og der skal man jo skære lodret, når man tager æblekagen. Og det gjorde hun ikke, kun så skråt sådan. Jeg fik jo ikke det flødeskum, der tilkom mig, for jeg sad lige sådan, og I kender godt typen. Og hun sagde nemlig, nej, men du har nok tænkt på det. Og så synes jeg, det bliver svært. Men jeg skal være den første til at indrømme, at jeg har kønsfælder, som er uden for pædagogisk rækkevidde, og vi må bare håbe på, at de snart dør. Der er ikke noget at gøre ved det. Jeg kom til at stå ved siden af en tilfældigvis på en bar forleden dag. Det var det eneste, der var plads. Der var ingen, der stod ved siden af ham. Han var også vældig bedukket, var kommet til at pisse lidt i sit ene buksben. Og det kan vi alle sammen komme ud for. Det skal han ikke hænges op på. Men han var vældig beruset og filosofisk også. Og påstod, at meningen med livet, sagde han, det er, at det skal leves fuldt ud. Så er det så det, du er i gang med nu? Jamen, det var det, sagde han. Og han var også bibelstærk. Han kunne bibelcitat, jeg ikke har hørt før. Han sagde, Gud skabte manden til at bestemme over kællingerne. Så sagde jeg, er du helt sikker på, at det ikke er Koranen, du har haft snuden i der? Det mente han ikke, det var. Men det er sådan, at jeg vil også godt prøve at gå nye veje, for jeg er nået en alder, hvor det kan være svært at blive ved med at stå og spille guitar og sådan noget. Og så jeg begyndte at gå en del på sådan nogle oplæsningscaféer, hvor unge poeter læser op, og på biblioteker, og det er sådan noget af det, der står for mig som det ypperste. Kom til at læse op på bibliotek for publikum i lodenfrakker. Og der har jeg lyttet til. Altså, der er nogen, de læser op, de lægger lige meget tryk på alle ordene. Det er en måde at gøre det på. Så hørte jeg er Hassan. Så tænkte jeg, det er et sted derimellem, den er. Tror jeg, det er den vej, det blæser. Og det har jeg arbejdet lidt på. Jeg har skrevet et ligestillingsdigt. Og det var egentlig inspireret af, at svenskerne er begyndt nu at opdrage børnehave, eller børnehaveelever og sådan noget, i at være intetkønnet. De skal simpelthen lade som om, de ikke er noget som helst. De må gå i kjoler og bukser, som de vil. Og jeg synes, det er en spændende udvikling, som jeg godt vil skubbe på. For nu at læse op, og det skal blive attraktivt for bibliotekerne, så skal sådan et digt akkompagneres. Og det har jeg fået guitaristen Christian Alvad til at gøre. Han kommer her. Så er der nogen, der tænker, at det er en umulig opgave for Christian. Det er det faktisk ikke. Jeg har prøvet at akkompagnere en, der læste op. Det er det nemmest, jeg nogensinde har været med til. Det var lige meget, hvad jeg gjorde, så kom det til at passe. På et tidspunkt kunne jeg ikke finde på noget at spille, så blev der stille, så passede det også. Nu prøver jeg. Her kunne jeg godt være kommet ind. Men det gjorde jeg ikke for at
Vis, at man kan komme ind i et fuldstændig tilfældigt sted. Det kommer til at passe. Min kone står derude. Min elskede, min kvinde. Med jord og grus i håret. Med olien ned ad kinden. Hun har min gamle skjorte på. Den når helt ned til knæet. Hun skifter kileremmen på vores gamle Volvo. Det kører ikke rigtigt for hende. Hun bløder på sin hånd. Jeg spørger, om jeg skal hjælpe. Hun siger, jeg skal blande mig udenom. Jeg går rundt i vores stue og vander vores blomster og tør spildte dråber op, der lander på chatollet. Så skriger lille Peter, nu vil han have mamma. Jeg knapper op min skjorte og byder ham min vorte. Han suger og han suger, han suger virkelig hårdt. I starten kom der ingenting, nu kommer det så småt. Ude på badeværelset er der vådt på vores fliser. Det er fordi Susanne vil stå op, når hun tisser. Det skal hun også have lov til, men det er mig, der skal gøre rent. Jeg siger ikke noget, og hvad skulle jeg også sige? Susanne gror lidt skæg nu, i hvert fald kraftig dun. Det går den rigtige vej nu, jeg har fået lidt menstruation. Jeg har fået en hofteholder, men der fulgte ingen hofter med. Gud har virkelig kvejet sig. Han skulle have skabt os mere ens. Jeres familie